Endnu en gang har vi nået det. Det er blevet lige i sidste øjeblik, men vi er i hvert fald nået så langt. Der er en dør, der er smuttet lidt i målene for nogen, der skulle lave den. Derfor er der ikke kommet en dør i. Det er altså, hvad der sker på en byggeplads. Men vi har nået endnu en milepæl i Fuglesos stræben efter at blive mere og mere professionel. Og vi satte os jo for en 2-3 år siden, satte vi os en 10-årsplan, hvor vi lavede 5 store punkter. I gik forresten lige forbi skiltet dernede. Og dette her er punkt nummer 2, der er lykkedes. Og det tror jeg ikke, der er mange inde på Christiansborg, der kan sige i hvert fald, at deres målsætninger, der er 2 allerede lykkedes efter 2 år. Det tror jeg ikke rigtigt, de kan prale af. Og det vil vi heller ikke gå og prale af, men vi er evigt lykkelige over, at tingene flasker sig. Men det er selvfølgelig kun på grund af Energi Fyns Almene Fond har været os gavmilde beløb, der er virkelig baske, for ellers så kunne det ikke lade sig gøre det her. Det er klart. Og vi var lykkelige, da vi fik pengene, og vi har også formøblet dem rigtig godt, synes vi selv i hvert fald. Vi har fået et hus, som er blevet større, end vi havde regnet med. Det var planlagt, det skulle være omkring 100 kvadratmeter, men tingene hernede, de har sig med at vokse, når jeg sådan begynder at tegne lidt, og så inden det står færdigt, så er det som regel noget større, og det blev også lidt anderledes i udformningen, og vi har brugt en helt lidt andre dyre materialer. Det er ikke bare sådan en gang kalk eller muret væk. Den er pludselig blevet med en facadesten på i stedet for, fordi vi synes, det må godt være lidt professionelt, også for at det kan repræsentere sig bedre fremover. Og det er vedligeholdelsesfrit, da vi har lavet uhæng på den façon der. Der mangler i det øverste lag tagpap, det kunne jeg ikke nå, for jeg skulle altså et andet sted hen, også hvor det regnede ned. Og så fik han altså lov til at smutte. Så sådan er det. Men vi har den store voliere, vi har hævet, den har vi så gjort større også, for at få den til at hænge sammen med vores storkehus. Fordi undervejs har vi så lavet planerne en lille smule om, sådan at vores storker skal gå ud i den store der, hvor de kan flyve frit. De bruger ikke klippe længere. De kan bare flyve rundt i hele det store voliere på over 3.000 kvadratmeter, blev den på nu. Så det skulle gerne være noget, så når vi når dertil. Og jeg ved ikke, om det er et symbol, eller det er noget, Energi Fyn har sørget for, men for en halv time siden fløj der 2 vilde stokke henover her. Så jeg ved ikke, om det er et sjov uge for jer, ja, men det var i hvert fald noget, der passede mig godt på dagen her. Så det er summa summarum. Vi er evigt lykkelige over, at huset står nu her fuldstændig klappet og klar, så det kan tages i brug. Og det bliver lige om et øjeblik, når nu er de to herrer får lov til at lukke fuglene ud. Men jeg er jo velvidende om, at bagved en hvilken som helst mand, der står der altid en kvinde. Og jeg har aldrig set hende, jeg har snakket så meget med før. Men Dorte, dig har jeg set, for nu har jeg stændig fået ansigt på dig. Vi har skrevet meget sammen, vi har snakket meget sammen. Og jeg har aldrig nogensinde gået forkert. Jeg har altid fået den kanonhamrende herlig betjening hos dig. Og derfor synes jeg, du skal altså være dig, der kommer hen og piller næser, navngiver skiltet, eller navngiver huset, men det skilt, der sætter der. Så vil du ikke godt komme ind og gøre det? Det vil jeg gerne. Det var godt, dog. Er det nu? Ja, det synes jeg. Hvis du lige bare trækker de der små stifter ud i det, der siger, og hiver plæde til, så kommer det frem, hvad vi har skrevet om jer. Storkebo, det var det navn, vi sådan ganske enkelt kunne komme til at kalde huset her. For når det eftersom det er storker, der skal bo der, synes vi også, at der skulle på et navn på det, og hvad det drejer sig om. Men det blev altså på 128 kvadratmeter, vi har delt det i 4 afdelinger, hvor storkene har deres vinteropbevaring, og hvor de kan flyve og ind derfra af. Vi skal videre ind i huset, og Leif, vil du godt komme hen og klippe snoren over her? Det var dig, der var så venlig og bevilte mig med så mange penge. Ja, men på Energi Fyns Almene Fonds vegne, så vil jeg gerne hermed erklære storkehuset på åbne. Sådan. Tak for det. Vi skal lige række op her. Ja. Ja. Endnu en gang til lykke med det. Ja. Velkommen til. Ja. Det vil jeg sætte ud. Kommer der en mere?
så vi ligger lavt. Og så den gryde den inde oppe i nærheden, den overkant, den gryde nede ved skraldspanden hernede. Så meget vandet der om vinteren her. Derfor har vi ikke åbnet med vinteren. Er det så en stor sø? En stor sø i det hele. Ja. Det er faktisk kendetegnende mig, at det er alle australiske fugle. Alt hvad der her fugle fra Australien, de er hysteriske. Og det er ikke en skid uden om foråret, for de skal have indbestemning. Men så skal jeg helst at sige, at de vil slås, og de vil bare slås. Ja, virkelig.